Hej, jeg skal fortælle dig, hvordan du finder højden af et cylinder. Og jeg har så brugt den her formel. Pi radius lige noget. Pi gange r i n gange højde. Og så i stedet for, så sætter jeg om på den, så det bliver rumfang divideret med pi gange radius i n lignet højden. Så er der så et lille eksempel, hvor radius det er 10 og rumfanget det er 100, og så har jeg så sagt 100 divideret med pi gange med 10 i anden lignet højden. Og så er det så bare højden. Den er så lignet 3,1415 9 2 6 5 og 4. Og det var så det.